Da Superligaen gik på vinterferie tilbage i december, tegnede alt til, at det var FC Midtjylland, der skulle blive danske mestre. Men nu ser det hele lidt anderledes ud. Lige nu er det nemlig AaB, der ligger meget lunt i svinget til at løbe med guldet. Men hvorfor ser det sådan ud nu, og tør fansene allerede nu begynde at drømme om guldmedaljer? Med os i studiet har vi nu fodboldekspert og redaktør på Bold.dk, Jesper Helmin. Velkommen til dig, og sammen med dig også en vaskeægte AaB-fan i dig, Peter Larsen. Velkommen til også. Peter, I ligger lige nu nummer 1. Der er 4 point ned til FC Midtjylland og 6 kampe tilbage af Superligaen. Tør man som AaB-fan allerede nu begynde at drømme om guld? Altså, jeg er meget, meget fodboldlykkelig lige nu, men jeg vælger den her samme løsning, som vores åndelige leder, Lynge Jacobsen, han valgte sidste gang, vi var i guldkamp, og nægter at tale om det. Hvordan kan det være? Ej, men jeg er sgu ret nervøs. Jeg er ret nervøs for, at FCK de kommer bag fra Midtjylland og stadigvæk også kun 4 point efter. Så jeg er glad, men skeptisk. Lad os så sende den videre til fodboldekspert. Jesper, prøv at høre, du har jo ikke så meget investeret i det, så mange følelser i hvert fald, som Peter har. Hvordan kommer den endelige Superliga til at se ud, altså når vi har spillet den sidste runde, tror du? Jamen, jeg tror godt, at Peter han kan begynde at fejre en lille smule, fordi jeg kan ikke se FC København hente AaB. Jeg kan sagtens se FC København hente FC Midtjylland på andenpladsen, men jeg tror ikke på, at de kommer helt op til AaB. Både kvæg den måde, FC København spiller på, men i høj grad kvæg den måde, AaB spiller på. Hvad er det for en måde, AaB spiller på, som gør, at du mener, at de bliver danske mestre? Jamen, man kan sige, at FC København er inde i en god stil nu. De har vundet 3 kampe på striben, men det har været 3 kampe, hvor de reelt set ikke har spillet specielt godt, og det har været nogle lidt heldige sejre, de har fået fedtet hjem. AaB, de har spillet godt, de har hentet nogle fortjente sejre, og de har målscorerne, de har forsvaret, de har egentlig det hele til at vinde mesterskab. Så jeg tror, på den baggrund, så tror jeg på, at AaB på godt spil kommer til at tage den her titel. Er det også en sæson, hvor AaB måske skal være en lille smule glade for, at det måske ikke lige har lykkedes for FC København at spille helt op til deres allerbedste niveau? Det kan man sige. FC København startede sæsonen med at være elendige i de første 5-6 runder, og havde de ikke været det, jamen, så har de helt sikkert været noget tættere på AaB. Så ingen tvivl om, at de skal være glade for det, men det skal ikke tage noget for AaB. Altså, de har spillet en flot sæson hele vejen igennem. De har ikke haft de der dyk, som vi har set de andre hold. Og det er det, som kommer til at afgøre det her. Inden den her sæson, så bliver der ligesom sat nogle forventninger fra klubben ud, altså nogle mål. Og der var AaB's mål, jamen altså, de ville gerne ende i top 8, og de ville helst undgå nedrykning. Peter, lige nu der selv ligger jo nummer 1. Hvordan kan det være, at det er gået så godt, tror du? Ja, men jeg tror, at sådan, succesen i år, det har jo været på baggrund af et meget stærkt trænerteam, og så den her strategi, man nu har været nødsaget til at vælge med at bruge sine egne talenter, og og bringe nogle af dem i spil frem for at hente en eller anden middelmåde udefra. Og så har man ligesom bare ramt en guldår af nogle rigtig, rigtig gode spillere. Man har hentet også en gammel AaB'er hjem, og har ligesom sådan en god basis af nogle gamle, og så har man fundet nogle rigtig gode nye unge talenter. Ja, for det er jo ikke hemmeligt, Jesper, som Peter også siger, økonomien har jo ikke været fantastisk i AaB. Så derfor så har man jo til denne her sæson været nødsaget til at satse på nogle unge kræfter fra klubbens egne rækker. Hvordan er det ligesom kommet til udtryk i den måde, de har spillet på? Jamen, det er kommet til udtryk på den måde, at man kan sige, at det spillemæssigt det har hængt sammen hele sæsonen. Man kan godt se, at de her spillere de er opdraget efter det samme koncept i AaB. Poul Andreasen, deres gamle mesterstræner, står for hele deres talentkoncept, og han kører ligesom hele den samme måde hele vejen op til førsteholdet, hvor Ken Nielsen så viderefører den måde, de har spillet, da de også var yngre. Man kan se, at mange af spillerne kender hinanden enormt godt, både på og uden for banen på den sags skyld. De ved, hvor hinanden løber hen. De ved, hvordan det her koncept er. Altså, spørger du hver enkelt af de 11 spillere, så ved de 100%, hvad deres rolle på banen er. Og det er nok det, som kan man sige, har været sådan det mest afgørende i det her. Ja, hvilke særlige spillere har været med til ligesom at tegne sæsonen for AaB, føler du, Peter? Ja, men altså, der er jo de her indlysende unge folk, Kasper Kusk og Nikolaj Thomsen, og så har den her mand, de hentede hjem, Kasper Risgaard, har haft en rigtig, rigtig stor betydning. Også Rasmus Wirtz, en gammel AaB-mand, som også er kommet hjem efter at have været ude og mislykkedes lidt. Og så, jeg kan jo nævne andre også. Ja. Der er rigtig mange, der har haft en god sæson. Målmand Nikolaj Larsen har også stået meget, meget, meget stabilt. Ingen fejl overhovedet. De 2 bakker har spillet godt. Ja. Nu nævner jeg hele holdet. Nærmest hele holdet. Det kan jeg meget godt lide. Det er jo et godt tegn, du nævner hele holdet, når jeg spørger, hvem har været de bedste. Det viser jo også, at det har været stabilt igennem hele sæsonen. Ja. Hvordan faldt din kærlighed egentlig på AaB, dengang du besluttede dig for, at du godt kunne tænke at være fodboldfan?
Ja, men jeg kommer fra Aalborg, så det var sådan noget med, min far tog mig med til fodbold, og så var det ligesom helt indlysende, at det var det hold, man holdt med, og alle mine venner holdt med OB, og så nu. Jeg bor i København nu, men det holder ved, og vi har sådan en lille forsamling her, som mødes og ser kampene, og både på stadion og på fjernsyn, så det... Ja. Livet som OB-fan kan jo godt være, det går lidt op og ned, kan man i hvert fald sige. Sådan lidt ujævnt, lidt ustabilt måske. I 2008 blev OB danske mestre. I 2010 var de lige ved at rykke ud af Superligaen, og nu her i 2014 vinder de måske mesterskabet igen. Hvorfor tror du, det er på den måde, at de er så ustabile, at det svinger så meget i forhold til resultaterne? Jamen altså, det kan være lidt svært at sige. Altså, de har jo egentlig haft en ganske god periode sådan, i mit liv. Der har jo været 3 mesterskaber. Jeg tror måske, det er meget naturligt, at det svinger lidt for en klub af OB's størrelse. Så har der jo været den her økonomi, vi også lige nævnte, at der har man spændt buen for hårdt, og så har man ligesom faldet sammen efter en succes med det sidste mesterskab her. Og egentlig lidt samme med det forrige mesterskab, der var det også økonomien, der så dikterede, at man blev nødt til at have nogle år på smalhals. Er det økonomien, der er årsagen til de her svingende resultater, Jesper? Det er det i høj grad. Altså, økonomi betyder enormt meget i fodbold. Man kan også se, at FC København, som har den største økonomi i dansk fodbold, altid er med i toppen, eller i hvert fald har været det i mange år efterhånden. Der er ingen tvivl om, at OB har været mere presset. Da de vandt mesterskabet sidste gang, kom de i Champions League og fik over 100 millioner kroner i kassen. De blev ikke brugt særlig godt dengang. De blev brugt på mursten, som viste sig ikke at være specielt meget værd. De blev brugt på dyre spillere, dyre løsninger, som slet ikke var OB, og som ikke havde hjertet med i OB på samme måde som dem, som er der nu. Så man kan sige, jamen det er måske OB's mantra det her, at man er nødt til at satse på de egne talenter, og det er man så også gået over til nu. Men også det her med, at man vil komme til at opleve svingninger, og det kan man sige, det kan sagtens komme til at ske allerede igen næste sæson, fordi der er en række af de her unge spillere, som Peter også nævner, Kasper Kusk, Nikolaj Thomsen, som meget vel kan være fortid i OB til sommer, selvom de vinder mesterskabet, fordi at økonomien simpelthen er, som den er, at man er nødt til at sælge ud, desværre. Nu er så 6 runder tilbage af Superligaen, inden at vi finder ud af, hvem der vinder det danske mesterskab i fodbold. Hvad bliver afgørende i de sidste kampe, ifølge dig, Jesper, i forhold til, om OB kan kalde sig danske mestre? Det afgørende bliver, at den succes, de har haft indtil videre, ikke stiger dem til hovedet. Det er jeg nok ikke så nervøs for, at det gør. Altså, det virker som om, de bare kværner på, kører videre, spiller på samme måde, som de har spillet hele sæsonen. Kan de blive ved med det, jamen, så er det absolut det, der bliver det afgørende. Og hvor stor en oplevelse bliver det så, hvis du om 6 runder kan kalde jer danske mestre som fan og stå måske oppe i Aalborg og fejre mesterskaber? Ja, jeg har købt billet til den sidste kamp hvor der. fedt! Og jamen, det er selvfølgelig svært at rangere. De andre mesterskaber har været en mega store oplevelse også, men det her, det er virkelig sådan unikt med det her lokale drenge på holdet. Så det vil være en kæmpe stor oplevelse. Nu har jeg lige et skridt i dag, der skal tages først. Det er mod Randers lidt senere. Jeg vil ønske dig rigtig meget held og lykke med den kamp i første omgang. Og held og lykke. Nu må vi jo vente og se efter de 6 spillerunder, hvem der bliver danske mestre. Jesper og Peter, tusind tak for besøget og god påske. Tak lige med. Og det der med påsken, det hænger jo altså bare